Ugens med Jonas. På TikTok der flyder det med videoer om dyr, der er testkaniner for makeup. Mange TikTokere de sætter fokus på det, fordi de gerne vil have det stoppet. Men hvorfor tester firmaer overhovedet deres produkter på dyr? Og sker det også her i Danmark? Meget mere om det senere, men først der skal det handle om Billie Eilish, der skifter stil igen, igen, igen. Ugens modeikon. I et helt nyt interview med det britiske modemagasin Vogue, der sidder Billie Eilish i et helt nyt look og en helt anden stil, som jeg aldrig har set hende i før. Den amerikanske sanger Billie Eilish på 19 år er et af de største modeikoner i verden. Og det er også derfor, vi bliver ved med at tale om hende. I en 22 minutter lang video for Vogue svarer hun på spørgsmål fra nogle af de største kendisser i verden. Men hvor er hendes sortgrønne hår, som hun plejer at have? En ting er i hvert fald helt sikkert. Billie Eilish, hun tør at være fuldstændig sig selv. Billie Eilish siger i interviewet, at hun aldrig har fået lavet sådan et fotoshoot som det her før. Og hun gør det for at vise verden, at man kan gøre, hvad man har lyst til. På Instagram der skriver hun, jeg elsker de her billeder, og jeg elsker at lave det her fotoshoot. Gør, hvad du har lyst til, når du har lyst til det. Fuck alt andet. Tidligere der har Billie Eilish fortalt, at hun har taget lystsiddende tøj på, fordi hun simpelthen ikke magter, at folk de hele tiden skal kommentere på hendes krop. Men med de her nye billeder, der fortæller hun også, at uanset hvilken slags tøj folk de har på, så fortjener man den samme respekt. På Instagram spurgte jeg jer, om I har fået kommentarer på jeres tøj eller udseende. I svarede. Min bedste ven sagde, at mit tøj var grimt i dag. Ja, alle siger, at jeg er mega lav. Ja, det har jeg. Både gode og trælse kommentarer. Og jeg spurgte jer også, hvordan I reagerede på det. Grinte bare. Ignorer det. Går nemlig stadigvæk i genbrugstøj. Var ret kold over for det. Det er jo ikke dem, der skal bestemme, hvad jeg kan lide at gå i. Jeg synes, det er mega fedt, at I også kan være ligeglade med, hvad folk de siger og tænker om jeres tøj, fordi det er fuldstændig jer, der styrer, hvad I skal gå med. Billie Eilish, hun har lavet det interview her, fordi der kommer et nyt album med hende den 30. juli, og jeg er helt sikker på, at der kommer til at være meget mere med hende den kommende fremtid. Hvad med dig? Skal du høre Billie Eilish's nye album? Skriv det lige nede i kommentarfeltet. Ugens dyreforsøg. Rigtig mange af jer, I har skrevet til mig og Inge, at I har set videoer på TikTok, hvor dyr de tester makeup, som vi mennesker vi bruger. Hej Ultranyt, det her det er et emne, som giver mig tanker og øjenåbnere. Derfor så vil jeg gerne høre, om I ikke kunne tale lidt om det. En stor animeret kanin med navnet Ralph fylder lige nu internettet, og det har igen sat gang i debatten om dyrevelfærd. For er det okay at teste makeup og andre kosmetiske produkter på dyr? Det her det er kaninen Ralph. Ralph arbejder som forsøgskanin, og i en YouTube-video, der fortæller han, hvordan det er at teste kosmetiske produkter. Alrighty, so, my name's Ralph. I'm a rabbit, as you can see. I'm blind in my right eye, and this ear. Can't hear nothing but ringing now. Og Ralph siger, han gør det, så vi mennesker, vi kan bruge produkter som for eksempel makeup. But at the end of the day, I mean, it's okay, we do it for the humans, right? They're far superior to us animals. I videoen der bliver Ralph hed ind på et laboratorium, hvor de skal udføre forsøg på ham. Now I know it looks bad, but the way I see it, I'm doing my job. Videoen den er lavet af organisationen Human Society International for at sætte fokus på forsøgskaniner. Den havde premiere i starten af april og er allerede blevet set mere end 11 millioner gange på YouTube. Selvom videoen her den er ny, så er kosmetiske produkter som makeup, shampoo, hårfarve, cremer blevet testet på dyr i flere hundrede år. Men hvorfor er det lige, man tester på dyr? Dyr som for eksempel rotter, grise og kaniner, de er i flere år blevet testet for produkter som shampoo, cremer og makeup for at undersøge allergier og hvordan deres hud reagerer. Hvis dyrenes hud ikke bliver irriteret, begynder at klø eller de får eksem, så er der mulighed for, at produkterne lander i butikkerne, som vi kan købe. Men rigtig mange organisationer, der sikrer dyrs rettigheder og mennesker, de er blevet rasende over det her. De mener, at dyrene de bliver mishandlet, og i dag der findes der også andre måder at teste på. For mange år siden der var det kun muligt og helt normalt at teste kosmetik på dyr. Men i dag der er der udviklet kunstig hud, der reagerer på samme måde som normal hud gør. Og det betyder, at firmaerne ikke længere behøver at bruge deres dyr til at teste på. Betyder det så, at de er stoppet med det? Nej, ikke helt. For Kina har været et af de lande, hvor kosmetiske produkter skulle testes på dyr. Her har det i lang tid været en lov. I Kina kræver de fortsat, at produkter som hårfarve og solcreme bliver testet på dyr. Men landet har faktisk rykket sig. For tilbage i 2014, der stoppede de med dyreforsøg med f.eks. shampoo og mascara. Og en ny regel fra i år gør det sværere for Kina at teste produkter på dyr, der er testet i andre lande. Dyreorganisationer verden over, de kæmper fortsat for at stoppe alle forsøg med dyr og kosmetiske produkter.
Jeg vil rigtig gerne høre, hvad I tænker om det her. Og derfor så har jeg også spurgt ultrapanelet, hvad de synes. Jeg synes ikke, det er særlig rart at vide, at mennesker mishandler dyr. Jeg synes slet ikke om, at man bruger dyr til at teste makeup. Jeg synes, det er meget dyr mishandling. Og hvad kan man egentlig selv gøre for ikke at støtte, at dyr de bliver brugt til at teste kosmetiske produkter? Hos interesseorganisationen Anima, der kæmper for, at dyr ikke skal blive mishandlet, der fortæller de, at du kan kigge efter et mærke, der hedder Cruelty Free. Det betyder, at de produkter ikke er testet på dyr, når du køber makeup. Og her i Danmark og EU, der har firmaer siden 2013 ikke måttet sælge deres produkter, der er testet på dyr. Men hvis du rejser uden for Europa, så er det det mærke, du kan kigge efter. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor dyr de skal være testpersoner for makeup og kosmetiske produkter, som vi mennesker vi bruger. Det gør mig faktisk ret ærgerlig, men heldigvis så er der rigtig mange derude, der kæmper for, at det her det ikke måske. Hvad tænker du om, at nogle dyr de bliver brugt til at teste makeup? Prøv lige at skrive det nede i kommentarfeltet. Tusind tak, fordi I så med, og tusind tak til alle jer, som har skrevet ind til os med det her emne. Fordi uden jer, så havde vi måske ikke talt om det. Så bliv endelig ved med at komme med alle jeres gode idéer. Det sætter vi enormt stor pris på. Ugens er færdige for i dag. Vi ses!